Jeg tror Martha, hun har løjet, det er hvad jeg tror. Hun kom hjem til kærteminden fra København. Sådan med uslået hår og i sobel og mor og en taske af ruskjern med navn. Hun havde tjent det hele i Vesterbros passage, men hun sagde, hun havde også løbet stærkt. Så jeg tænkte, kan hun, så kan jeg sømme med. Så nu har jeg flindret og farret afsted mellem Helgolandsgade og BT's facade. Jeg er ikke så heldig som andre piger. Jeg ved ikke, hvordan de gør, når de gør, som de gør. Faktum er kun, at det en ting giver. Jeg har købt mig et par Sparta-sko. Jeg løber stærkt, det sagde Martha jo. Jeg ved ikke, hvordan hun løber, når hun løber, som hun løber. Martha må kende en hemmelighed. Hun må have løbet på en måde, som jeg ikke ved. Jeg har kigget i avisen under piger. Det er ganske kolossalt, så der bliver søgt. Og de løfter, der gives, og så sikker en pris. Jamen, tiden, den er da forrygt. Og så ikke nok med det, man pigerne løver. Hvis de ikke får den løn, som de vil have. Så hvad fruerne giver for at holde deres piger. Det er jo rent utroligt i dag, min veninde Maria. Bliver ved med at stige, nu er hun oppe på 485. Jeg ved ikke, hvordan hun stiger, når hun stiger, som hun stiger. Og fruen siger, de kan vel stadigvæk lide os. Både tallerkener, kopper og des lige glider ud af hånden på Marie. Jeg ved ikke, hvordan de glider, når de glider, som de glider. Hver gang der glider i ny terrin, så siger fruen skidt med det, Marie, den er fin. Det er mange gange, man kan blive misundelig, når man ser de amerikanske filmer ser. Hvor den starserne der, de går rundt med nogle klæder, så man aldrig ser maven til her. Det er navnlig dem, de kalder for pinupper. Når jeg ser dem, bliver jeg tit ofte suk. Og så tænker jeg, hvem der så uligesom dem. Tænker om en selv kunne blive lige så smuk. Jeg har smurt mig med creme og prøvet at ræme. Og puret med haje, men uden held. Jeg ved ikke, hvordan de purer, når de purer, som de purer. For jeg bliver ved med at ligne mig selv. Jeg kan heller ikke begribe, hvordan de får dem foran til at strutte sådan. Jeg ved ikke, hvordan de strutter, når de strutter, som de strutter. Mon det går fuldstændig ærligt til, når filmen film, så er de to foran vel også det.